Og Christian French, nu skal vi så tilbage til dig og Google. Hvad er det helt præcis, der bliver afsløret i dag? Jamen, det er sådan, at lige nu i San Francisco i USA, der præsenterer Google deres seneste nye påfund. Og det gør de altså for 6.000 gæster, som har betalt spidsen af en jet, jeg kan vist roligt sige, for at komme ind til mødet. Samtidig så bliver det streamet til hele verden. Og et af de steder, hvor man følger rigtig interesseret med, det er her hos en IT-virksomhed i Nørresundby. Her der sidder 160 mennesker fra nordjyske IT-virksomheder og følger rigtig grundigt med. Og en af dem, det er dig, Jan Nygaard. Fortæl mig, hvorfor er du kommet her i aften? GreenClick Media er med her, fordi vi både er sponsor, men også deltager for den sidste nye teknologi, som kommer fra USA og Google. Hvad er det så præcist, I kan bruge det til? Altså, hvad kan du tage med tilbage til din virksomhed? Jamen, altså, vi er en virksomhed med 30 ansatte, og vi skal være foran hele tiden for at sørge for, at vores kunder får det bedste produkt og ligger nummer 1 i Google. Og der er det simpelthen vigtigt at have de sidste nye teknologier, og sådan et event som det her, som Maps People har lavet, det er jo helt fantastisk for at servicere vores kunder endnu bedre. Nu her i aften, hvor meget har du hørt indtil videre, som du kan bruge? Jeg har hørt rigtig meget. Altså, man kan starte med en af de små ting, de har lanceret, det er, at vi nu kan begynde at teste på en lille flok brugere. Altså, når vi lancerer en ny applikation eller noget nyt på nettet, jamen, så kan vi teste på en brøkdel, i stedet for at skal teste på hele Danmarks befolkning, og så derved kan man undgå at få den her dårlige anmeldelse, eller hvad der nu sker, hvis man lancerer ud til hele befolkningen på én gang. Man kunne jo godt få den tanke, at det er en lille smule nørdet her i aften. Det er rigtig nørdet. Altså, du ser, at vi har både pizza og cola, og Maps People har virkelig gjort det op, og det er for udviklere, det er ingen tvivl om. Men det er rigtig flot, at der er så et arrangement her i Nordjylland, og det er vi selvfølgelig glade for at være sponsor og promovere for. Tak skal du have.